var den. Kan man se mig? Hvis jeg står sådan lidt. Når du kalder, så kommer jeg. Smider alt, hvad jeg har for dig. Skød nisse. Jeg havde en god griner på sådan lige da jeg var så. Jeg vil godt gøre det til det moment. Og så, det var numsen. Nå, skal vi have noget musik i ørerne, og så bare få det... Så bare føre den af. Optaget nu. Det tror jeg, han gør. Det skal være dystert. Meget dystert. Nej, vampyr hader lys. Det gør vores tænder kortere. Fy for helvede. Så kan jeg ikke spise bananer. Nej, så kan vi ikke spise bananer. Og du skulle da ind og synge, er du ikke? Jeg vil gerne synge. En dog. Videolog. Ja, vi kan lave en videolog.